Det kan sgu ikke overleve. Det blev en forfærdelig optagelse. Nej, fordi det var så sødt billede, altså. Hold kæft, der står sådan en lille hund, og hjerner helt ud. Og Nynne, hun er helt opløst, og Marie griner også. Så det går rigtig godt. Nå. Så slutter vi med mig. Hvad for sang og sæt, mand? Jeg vil lige slutte lidt. Lad sig. Maria, hun er altid sådan. Ja, okay. Nå. Hun skal godt være død, mand. Hvorfor vil jeg på ude og krejse her, mand? Det er faktisk også meget som Michael Jackson, det vil jeg synes, jeg. Ja. Nå, så slutter vi så herfra med... Jeg sidder og græder og holder på overgangen. Ej, nu er lige bare tisse i bukserne. Så filmer jeg. Nej, for jeg har dårlig ryg. Det er... Vi er to hundelægger. Nå, det er hundeviskerne. Det er ligesom tasse, jeg går også helt tilbage og begynder selv at græde. Har du den sidste kommentar? Har du den sidste kommentar, du? Ja, det var så det. Godnat.